velkommen til fuldmånen i vandmandens tegn. Nu er vi kommet til vandmanden. Og vandmanden handler om frihed, om nytænkning, om fællesskab. Og det svarer jo til den nye tid, som vi er i, vandmandens tidsalder. Så vandmandens horoskop nu her vil selvfølgelig være rigtig meget vigtigt for det, der sker både her i landet, men også ude i verden. Fordi at det er fremtiden, det handler om. Det er de nye tanker, der skal ind i billedet. Det står vandmanden for. Men lad os nu kigge lidt på karmaen først. Vi har stadigvæk en karmaakse, som går fra vædder til vægt. Maskulint og feminint, mig og de andre. Det handler om at samarbejde og finde kærligheden til omverdenen. Og sådan vil det blive ved resten af året, fordi måneknuden aksen vil blive ved resten af året på denne måde. Men når uret nu står lige på vores karmaakse, så siger den, at der skal forandringer til, for at vi kan finde denne balance i os selv og i verden. Der skal nytænkning til. Og denne nytænkning med Uranus lige i konjunktion med vores karmaknude, har store og positive muligheder for at komme igennem. De positive muligheder handler om, at denne Uranus har positive aspekter til selve indstrømningen i vandmandens tegn. Fuldmånen i vandmandens tegn. Så denne her måned bliver nødt til at være noget specielt. Når Uranus, som er indstrømningsenergiens planet, også står i konjunktion med vores karmaknuder, med verden. Og det gør den, og den afspænder hele indstrømningen. Vi har en sol i vandmanden i 15 grader. Og det er denne indstrømning, der kommer til jorden i dag. Og den ser meget, meget, meget positiv ud. Der er nye ting på vej. Vi har fået fat i. Vi har i hvert fald muligheden for at få fat i. Det er ikke den kollektive energi, som spænder ben for os, for at få fat i nye tanker, nye idéer, for at få en positiv forvandling igennem, en menneskelig forvandling igennem. Det er det, det hele handler om. Det kan godt være, at det ligger lidt i det skjulte, fordi selve indstrømningen ligger fra 12. hus til 6. hus. 12. hus. 12. hus, det er jo egentlig en livmor. Så det kan godt være, at vi skal være lidt tålmodige. Men livmorenergien er ved at give barnet en ny frihed og en ny tanke, som kan forvandle verden. Og det er jo vidunderligt. Og selve Uranus planet, nej, vandmandens planet Uranus, står lige på vores måneknude. På vores verdensakse. Så der skal nytænkning, der skal frihed til. Og den har det vidunderligt godt ned til månen og Jupiter, som står i vores arbejdsfelt. Gode arbejdsvilkår. Ekspansion, siger Jupiter. Nu er det på tide. Vi kan ikke blive ved på den måde. Nu skal der ske noget nyt. Sextil til solen, som jo er indstrømningsenergien. Positivt, positivt og positivt. Det kan godt være, at det arbejder rigtig meget i det skjulte. Fordi 12. felt, det står i, fra 12. til 6., det er jo det skjulte, det
lidt ufødte, det ikke helt færdiggjorte. Men energien er der. Og det er den energi, vi er ved at formulere til at blive, til at kan blive født. Det ser også ud til, at den bliver det. Med trigoner ned til månen og Jupiter og sextiler til solen. Hele den store indstrømning, hele den nye nytænkningens energi, den ser meget flot ud. Karmaen er med os. Der er kun én mulig negativ energi. Den hedder Pluto. Pluto er i spænding derindtil. Men hvor meget den kan få plads i det ellers så positive energi, det er så et spørgsmål. Den er i spænding til den frihed, så den vil nok prøve at bruge sine albuer og sige, at det der vil jeg ikke være med til. Men som jeg ser det, så får den ikke rigtig lov. Jeg tror, den bliver en forvandlingsenergi. Pluto står i tiende felt, som har at gøre med regeringer og vores egen styrende energi og hvad vi vil med os selv. Der skal forandringer på vej. Det kunne også godt være, at der skulle nye mennesker til at styre verden, til at styre Danmark. Der er mange, mange muligheder inde i billedet. Den står ikke alene med den spænding til Uranus, som siger, nu er det tid til forandring. Nu kan vi altså ikke vente på det længere, fordi den har også mange grønne streger ind til næste kærlighedens planet, Neptun og Venus og Mars og hele den energi, der ligger latent, parat til at blive født. Ikke helt født endnu, men virkelig parat til at blive født. Når jeg siger, at den ikke er helt parat, så er det fordi planeterne står i 12. hus, livmorens energi, at man er på vej ud. Og selvfølgelig kommer man ud, for der er intet, der tyder på, at det er et dødfødt barn. For der er de grønne streger altså for meget i overtal på nuværende tidspunkt. Skyggen er ganske vist stadigvæk noget med en styrende mor. Men også en åndelig mor. Og også en nytænkende mor. Så den kombination er måske ikke så dårlig. Vi kunne også sige en mor, som vil forandringer i verden. Forandringer i os. Se tingene på en anden måde. Solen i vandmanden er jo også de nye tanker og den nye idé. Og hele vandmandens energi kommer meget flot igennem. Vi finder nok den idé, der skal til for at få verden til at ændre sig. For at få vores egen energi til at forændre sig. Vores eget liv til at ændre sig i en positiv retning. Der er grønne streger næsten overalt i dette karmaoroskop. Der er én rød streg. To røde streger. Okay. Men en rød streg, som stadigvæk fortæller om, at det kan godt blive lidt vanskeligt. Det er stadigvæk Pluto, det er stadigvæk nogle magtkampe, det er stadigvæk nogle frihedskampe. Det er ikke over endnu, men de grønne streger siger, der er håb. Der er håb, og der er fremgang, og der er så mange grønne streger, at vi kan gøre noget ved vores liv på nuværende tidspunkt. Vi kan få plads til at se de positive energier og få dem skabt, få dem formuleret, få dem skabt med så mange planeter i 12. hus, i karmahuset. Ja, så ligger det i sin vorden, ikke? Det ligger i livmoren. Så vi skal gøre noget, men med en trigon fra Uranus til Jupiter og månen på den ene side, og til solen på den anden side, så har vi alle muligheder for at skabe de forandringer, som vi vil. Og det er det, det kommer an på. Det kan godt være, at der også stadigvæk er lidt skygge over nogen ting. Arbejdslivet for eksempel. Skyggeplaneten Jupiter,
står i 6. hus, som er arbejdslivet, som er sygehusene, som er helbredet. Og, så der er nogle ting at se på. Men da den nu er så positivt aspekteret, så vil det også sige, at mulighederne er til stede. Og at vi skal sørge for at bruge de muligheder. Vi skal sørge for at få ekspansionen til at blomstre nu, hvor der er mulighed til det. Og det eneste aspekt, det er magt. Det er magtaspektet, der kan give noget lidelse. Det er stadigvæk det, der er i baggrunden. Men med de grønne streger, der er her, og de nye muligheder, så skal vi nok komme igennem. Ikke? Det er håbet, der er, og det er os, der skal få det håb til at virke. Selvfølgelig er der stadigvæk krig i verden, men Pluto kvadrat til karma-aksen, så er det klart, der er stadigvæk krig i verden. Men der er også nye tanker, nye muligheder på vej, så vi kan begynde at se os ud af det. Så vi kan begynde at få nye idéer. Uranus nu står lige på karma-aksen. Og det er nytænkning, nye måder at komme igennem på, nye opbygningsmuligheder, ny bevidsthed. Ny bevidsthed er ved at blive født på nuværende tidspunkt. Og den nye bevidsthed siger, vi gider ikke mere ufred i verden. Og vi må finde den fred. Og hvis ikke vi skal kunne det med det her horoskop, så ved jeg ikke, hvor vi skulle få de tanker fra. For det kan vi. At der stadigvæk er lidelse, det er der. Der er gamle ting. Saturn står i de, over i de andre. De andre lande, dem vi har omkring os, er i spænding til Venus og Neptun i fisken. Altså den store kærlighedsenergi, som er i sin vorten. Og der er stadigvæk en kamp imellem, hvem skal styre det. Men den kommer ikke til at tage overhånd, det er jeg helt sikker på. Det går den rigtige vej. Men hvem skal få det til at gå den rigtige vej? Det skal vi. For der er ikke andre til det. Det er os mennesker på jorden, som skal bruge de energier, der er til stede. Så derfor, nye tanker. Kig godt ind i jer selv. Hvad er det, I vil med jeres liv nu? For det er nu, I skal til at forme det. Og det bliver, som I vil, fordi mulighederne er til det. Der er forandringer på vej. Der er en fantastisk indstrømning. Og hvis vi kan komme ud over negative samarbejdsproblemer, så vil alt være lyst og lykkeligt. Men det er stadigvæk karmisk i det 12. hus. Og det 12. hus, det er det kollektive ubevidste. Så det er det, vi skal have gjort bevidst. De positive muligheder, den store kærlighedsevne, den fine handlekraft, står lige parat til at hjælpe os. Vi skal have det op i bevidstheden. Vi skal have brugt det. Det kan næsten ikke andet end gå godt det her, fordi at der er så meget hjælp i denne måned. Så nu skal vi altså have vendt verden. Verden uden for os, verden inden i os, sådan at vi kan komme videre, sådan at vi kan bruge disse nye tanker, disse nye idéer, denne nye skabende energi, som er til stede til at skabe en ny verden uden for os, inden i os, på alle mulige måder. En næste kærlighed, som er resultatet af meget lidelse. Modpolen må jo komme på et tidspunkt. Modpolen kommer her. Ikke helt 100%, fordi der er stadigvæk en spænding til Pluto. Men alt det andet er meget stærkere. Så hvis vi ikke bruger denne nye energi, jamen så
ved jeg ikke, hvad vi skal gøre. Vi bør gøre det. Det er stadigvæk vædderens tegn, viljens tegn, som siger, at det er os, der skal gøre det. Det kommer ikke af sig selv. Og det er der intet, der gør, når måneknuderne går fra vædder til vægt. Det er initiativ, det er handlekraft, der er midlet til at komme videre. Men så vil det bestemt også gå fremad på verdensplan. Hvis vi kigger sådan lidt mere på, hvordan selve fuldmånen er, jamen så sidder jeg her med et horoskop med en vægtascendant. Vægten, det er at se det fra alle sider. Vægten er kærlighedens energi. Så vægtvæder er det, som vi her i Danmark har at gøre med. Det vil sige blidhed, det vil sige næstekærlighed. Vægten er styret af Venus. Og Venus står i fiskens tegn, sammen med fiskens hersker Neptun. Og den står i fjerde felt, som har at gøre med vores hjem og familie og hele vores grundlæggende eksistens. Og Venus og Neptun sammen er næstekærlighed. Den har en spænding til Saturn, så den får også nogle udfordringer. Og de udfordringer, de kommer fra det andet felt. Det er vores værdier. Det er vores økonomi. Og dem må vi takle. Altså, det kunne godt tyde på, at der var forhandlinger i gang om andre måder at bruge vores penge på, eller skattemuligheder, eller noget andet, som vi nok i første omgang ikke bryder os så meget om, men som måske nok er en nødvendighed. Men det er også det eneste, vi kan sige, er virkelig negativt. Det er, at vi bliver nødt til at koncentrere os om, hvordan vi vil skabe vores muligheder og vores penge, vores værdier. Måske en helt anderledes måde at leve på. Fordi Venus og Neptun står i det fjerde felt. Vores måde at leve på, sammen på. Kan vi finde på nogle andre muligheder? Kan vi bruge vores ressourcer på en anden måde? Der er i hvert fald rigtig mange nye tanker i gang omkring det. På godt og på ondt. Fordi at selvom der er rigtig mange nytænkning, og rigtig, man kan virkelig mærke, at der er gang i tingene, så er der jo stadigvæk også lidt depression, som handler lidt om, hvordan vi bruger vores værdier. Om vi har værdier nok. Om nogen lider for meget økonomisk, og andre har den positive side. Kan vi gøre noget der? Det bliver der nok nogle forhandlinger omkring på en positiv måde. Og nogle ændringer på arbejdsområdet kunne det også godt se ud til. Pluto er i spænding til Uranus, som ligger i det daglige arbejde. Og den fortæller, at vi er nødt til at kigge på det daglige arbejde, eller de arbejdsløse, eller arbejdslivet på en anden måde. Men på en god måde, fordi at der er grønne streger ned til den Uranus. Vi finder på en ny måde at leve på. Vi finder, arbejdsmarkedet kan fungere på en anden måde. Og med månen og Jupiter sammen med jorden i målsætningsområdet, jamen så vil man gå den positive vej. Også selv om Koshab, oprørslederen, den store stjerne, står lige på målsætningen, så kan det ikke andet end at komme til et positivt resultat. Skyggefeltet ligger i tyren, og tyren er jo noget med penge og værdier. Og selvfølgelig er der lidt lidelse omkring det.
Og der er nogle stramninger, som vi nok ikke bryder os så meget om. Men i det store hele, så vil denne, de nye tanker, der er på vej, ændre på livet. På den måde, vi skal leve på. På, at vi fordeler på en meget bedre måde og kommer igennem med omsorg og ekspansion til alle. For hvis ikke, at Jupiter i konjunktion med månen på målsætningen i løven skal give positive ressourcer, så ved jeg ikke, hvad der skal give positive ressourcer. Også selvom vi stadigvæk sidder med et lidelsesaspekt, hvor Saturn er i spænding til Venus og Neptun. Altså lidt lidelse omkring, hvad skal vi med vores hjem, hvad skal vi med vores værdier osv. Men det kan ikke få lov til at tage glæden fra de ting, som der sker, som er en opbyggende energi. Men selvfølgelig er der nødt til at være forandringer på vej. Fordi Pluto og Uranus står jo stadigvæk i stor spænding. Så friheden bliver aspekteret af forvandlingens energi. Så det er en ny frihed, vi skal have. Men Uranus har også mange, mange gode aspekter. Så derfor finder vi bestemt ud af det. Denne måned vil gøre noget for menneskeheden, for os. Fordi at der sker noget. Fordi at der er røde streger til at sige, det der, det gider vi ikke mere. Og der er grønne streger, der siger, hvis vi handler, så sker der noget positivt. Når Uranus er i positiv aspekt til selve indstrømningsenergien, frihedens energi, solen i vandmanden, så kan der ikke andet end at ske noget godt. En ny måde at arbejde på, en ny måde at se tingene på, en ny målsætning, som egentlig har en frihed i sig og en storhed i sig, som måske ikke er set før. Så tillykke med en god måned, nogle gode muligheder, og kig lidt på jeres eget horoskop og se, hvor har I jeres planeter, der går ind i det her, sådan at vi alle sammen kan give vores til, at denne måned bliver forandringens måned, forandringen mod en ny positiv energi.